I den her video kan du lære om armstrækninger, som på engelsk hedder push-ups, og på dansk nogle gange fejlagtigt bliver kaldt for armbøjninger. Det er en øvelse, der især træner dit bryst, din skulder og triceps, og en af de helt store fordele ved armstrækninger er, at du kan lave den med kropsvægt, og at din skulderblade får lov at bevæge sig frit, i stedet for at være fastlåst, ligesom i f.eks. bænkpres. Når du laver armstrækninger, har du flere forskellige muligheder for, hvordan du placerer dine hænder og hvad du gør med albuerne. Når du placerer dine hænder smalt og tager albuerne mere ind til siden, så vil du have mere fokus på triceps. Når du placerer dine hænder lidt bredere og tager albuerne mere ud, har du mere fokus på brystet. Karine prøver en gang at stille sig ud i positionen, hvor vi prøver med hænderne lidt bredere end skulderbredde til at starte med at holde en lige linje fra hælene, knæene, hoften og skuldrene som en slags plankeposition. Hænderne de kan pege lidt frem eller lidt mere ind eller ud, alt afhængig af, hvad du bedst kan lide. Derfra prøver Karina at sænke sig ned, til brystet det rører gulvet og presser sig op igen. Skulderbladene vil typisk gøre det, når man sænker sig, at de samler sig på vej ned, og på vej op vil de sprede sig. Og den lige linje prøver man at holde igennem hele bevægelsen. En anden måde at gøre dine armstrækninger lettere på, hvis det er svært at gøre det i den udstrakte stilling på gulvet, det er at gøre det stående op ad På den måde tager du noget af vægten af for bryst, skulder og triceps. Karine prøver at tage hænderne op ad væggen øver den her lige linje fra hoved til tå, kommer ikke helt lige så dybt ned, fordi hovedet typisk vil være det første, der kommer mod væggen, men man prøver så godt man kan. Super. Når du gerne vil være stærkere, så sigter man typisk efter at lave 3-6 gentagelser, så når du når i den høje zone af det, så prøver du at gøre det lavere og lavere. Altså det vil sige, det du har hænderne på, det kunne så være en boks, derhjemme kunne det være køkkenbordet, så kunne det måske se sådan her ud i stedet vi får mere vægt på bryst, skulder og triceps, samtidig med, at vi øver den her lige linje. Når det igen begynder at blive let, prøver vi at gøre det lavere. Hvor meget lavere det behøver at være per gang, er selvfølgelig ikke så meget. Det kan bare være en lille smule. Hvis det er en kasse, så bliver det selvfølgelig i lidt sådan hurtigere etapper. Så kunne det se sådan her i stedet, hvor man kan godt fornemme, at der kommer mere og mere vægt på bryst, skulder og triceps, mens vi øver den her lige linje. Hvis man ikke bruger en kasse, så kan man i stedet for at bruge en stang, som står i et stativ, der kan man lidt mere del vælge, hvilken højde vil jeg gerne bruge, når du gradvist arbejder dig ned imod gulvet, mens du bliver stærkere. Når den almindelige push bliver for for dig, så kan du gøre det sværere på flere forskellige måder. En måde er ved at tage fødderne op på noget, som Karina vil vise lige om lidt, og en anden måde er ved at tage vægt på ryggen. Principperne er ellers det samme. Prøv en gang at tage fødderne op på skiverne. Her har vi vist dem nogle skiver, det kan også være en bænk eller boks, hvad du nu end har til at hæve dig. Princippet bliver det samme, man prøver at holde den her strakte linje, man kommer længere ned, og man får mere vægt på bryst, skulder og triceps. Meget fint. Så prøv bare at komme ned med fødderne. En anden måde at gøre det på vil være med en vægtskive, hvor man gradvist kan øge, hvor meget vægt man gerne vil have på. Prøv at komme ned i selve positionen. Man kan lægge vægten enten sådan lidt op ved skulderbladene, eller lidt mere ned midt på ryggen. Alt afhængig af, hvor bred vægten er, så den ikke kommer i kambolage med albuerne. Og så prøv en gang at vise, hvordan det ser ud. Samme princip, men selvfølgelig tungere. Hvis det er forbundet med ubehag i håndledene at lave push-up på gulvet, så kan du eventuelt gøre det på knogene. Du kan også godt gøre det med en håndvægt, hvis du har nogle med flade sider, eller eventuelt med håndtag, som er lavet til armstrækninger, sådan, så du kan holde en mere strakt position. Og ellers så kan du selvfølgelig øve det her med at bøje håndledene mere bagud, som de jo egentlig også bør kunne. I forhold til albupositionen, så har man tidligere haft meget fokus på, at man skulle være opmærksom på ikke at få dem for langt ud, men der er ikke nogen position, som du bør være på påpasselig med. Hvis du er ubehagelig i den position, du gør det, kan du selvfølgelig også godt tage dem lidt længere ind, men det gælder i begge retninger. I forhold til skuldrene vil det være normalt, at skulderbladene både får lov at samle sig på vej ned og sprede sig på vej op, men du kan være opmærksom på, at du ikke løfter skuldrene for meget op imod ørerne, for det vil koste en lille smule på, hvor mange gentagelser du kan lave.